sangue, meno di disco. Godmorgen. Jeg håber, vi er klar, og vi er kommet igennem, og jeg håber også, at vi står rigtigt. Vi har Erik, og han skal også ind i billedet. Er Erik inde i billedet nu? Erik er inde i billedet nu. Jamen, godmorgen, og velkommen til morgensang. I dag er det den 21. januar. I går var det den 20. januar, og der blev indsat en ny præsident i USA. Jeg ved ikke, om I også fulgte lidt med i det. Ja, det gjorde vi også hjemme ved mig. Og der var en ung kvinde på 22 år, som jeg vil kalde poet, som havde lavet et rigtig flot digt, som hun præsenterede for den forsamling, der var der. Og i det digt, der sagde hun, på engelsk, men nu siger jeg det på dansk, der er altid lys, hvis vi er modige nok til at se det. Der er altid lys, hvis vi er modige nok til at være det. Det synes jeg var rigtig, rigtig stærkt. Det gjorde indtryk på mig, både i forhold til den historik, der har været de sidste 4 år i USA, men faktisk også den situation, vi er i lige nu. Der er rigtig meget, der er svært. Vi har afstand til hinanden, og vi er ikke i skole og alt det her. Men der er også ting, som vi kan bestemme os for at se lyset i og prøve at kaste lys over. Så med den opfordring, så synes jeg, vi skal alle sammen være modige til både at se og være lyset. Så nu starter vi med at synge. Du kommer med alt til dig og dig. Jette svarer på,
hvad det er, for hun er nemlig med igen på tirsdag. Så I må godt blive ved med at gætte. Men Johnny, ja. du har noget, man lige kunne undre sig over, og måske gætte på. Ja, det kan man. Og hvis man sidder ude og er friskoleelev, så kan det være, at der kommer noget her, hvor man ligesom kan, når far og mor kommer hjem, eller hvis I ser far og mor lige om lidt, så kan du måske finde den her. Det er nemlig vits af til den. Og den kommer her. Jeg har 18 hvide køer, og de har alle sammen hver deres navn. Så får jeg den hvide ko nummer 19. Hvad skal den så hedde? Den skal selvfølgelig hedde ko hvide 19. Nej, hvor er det tungt. Jeg har en lille, der hvor vi er. Nu glæder jeg mig lige lidt til ungerne kommer. Så er vi ordentligt lidt, så. Ja. Vi skal synge næste sang. Ja, vi synger næste sang. Ja. Til i morgen, hvor jeg var nået. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Indtil i morgen, da jeg var dårlig, vil jeg ligge i min seng. Og da jeg vågnede, var solen dårlig. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Og da jeg vågnede, var solen dårlig. Og en tåren blev forlyst. Og jeg blev bange. Jeg blev bange. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Jeg blev bange. Jeg skal blive bange. For jeg troede, der var krig. Så skyld mig ikke. Så skyld mig ikke. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Skyld mig ikke. Skyld mig ikke. Nej. Ja, de kanoner. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Ja, de kanoner. De var bare tårer. Nu er kanoner. Ja, de kanoner. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ja, de kanoner. Ja, de kanoner. De var bare tårer. Nu er der stille, nu er stille. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Nu er der stille, helt ganske stille. Og min mor er brud og grøn. Røde rose, røde rose. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Røde rose, ja, røde rose. I min have springer ud. Og alle mennesker, ja, og på bilen. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ja, alle mennesker, så går på bilen. Siger sikke dejlig blomst. Ja, og så her ved siden af mig, der er Elise, du er kommet i dag. Hvor er det dejligt at se dig. Det er rigtig hyggeligt, og det er også dejligt at se, at jeg er nogle rigtige mennesker. Hvordan går det ude bag skærmen? Jeg synes faktisk, det går rigtig godt. Og jeg må sige, alle de børn, jeg møder derhjemme, og det er især 1. klasse og 3. klasse, de er simpelthen bare så gode til at komme frem på skærmen. Og det er så dejligt at se alle de her smil, og lige høre nogle små historier, og lige sådan sige hej. Ja. Så det er dejligt. Det er godt. Ja. Det er godt at høre, at det fungerer. Men det er også noget med, at du har lidt styr på noget med, hvem der har fødselsdag også. Jo, ja. Altså det er jo sådan, at Willum i 4. klasse, han har fødselsdag i dag. Willum i 4. klasse har fødselsdag i dag. Tillykke med fødselsdagen, Willum. Må det ikke, vi skulle give ham en fødselsdag? Jo. Vi lover for de to med, jeg har lovet i tirsdags. Vi har to, vi har lovet i tirsdags. Ja, og hvem er så, det? Jeg er så flov, det er Louise i 3. klasse. Undskyld, Louise. Og så er det Karoline i 5. klasse, der er fødselsdag i tirsdag. Okay. Og jeg har faktisk lovet at synge sådan. For ellers så er det kun dem, der er på dagen, bliver enige om, at jeg er. Nu tænker jeg lige, Jørgen, du ved faktisk ikke, hvorfor en sang bliver sunget. Jeg er faktisk ikke lige klar, hvor vi skal lige meget. Nej. Det er måtte at se. Det er måtte at se. Det er fint. Men vi starter med Willum. Louise. Louise. Karoline. Så tager vi Karoline, og så slutter vi af med
med Vilum, der har fødselsdag. Og I skal op og stå, ja, der har fødselsdag. Ja, det skal I. Alle sammen. Og flagene fremme. Ja, alle steder. Ja. Dagen man kan følge, den har en sjov betydning. Nogle fejrer den med gaver, fest og fag. Her hos os, der gør vi noget særligt. Vi råber nemlig den kæmpe høj, du har. Se Louise, hun har fødselsdag. Hurra! Dagen man kan følge, den har en sjov betydning. Nogle fejrer den med gaver, fest og fag. Her hos os, der gør vi noget særligt. Vi råber nemlig en kæmpe høj hurra. Se Corine, hun har fødselsdag. Hurra! Dagen man kan følge, den har en sjov betydning. Nogle fejrer det med gaver, fest og fag. Her hos os, der gør vi noget særligt. Vi råber nemlig en kæmpe høj hurra. Se nu, Vilum, han har fødselsdag. Hurra! Åh, oh. Ja. Det var ikke fedt. Det var faktisk det, var det, vi havde på programmet for i dag. Ja, hvad er det med de der, Michael? Jamen, nu slukker vi for billedet her lige om et øjeblik, og måske har I undret det over, hvad der er herinde, hvad der også er herinde. Og I kunne lige sidde og tænke over, hvor mange bamser kunne I måske se rundt omkring her, og vi slukker nu lige om et øjeblik.